Er du lige startet i skole, er du helt sikkert helt forvirret. Der er så mange nye ting og mennesker, du ikke kender. Så er det jo heldigt, du har din gode lærer, Bamsefar. I dag skal jeg lære dig at drille, og hvis du bliver rigtig god, kan du måske blive en rigtig mobber. Du skal huske, at andre mennesker er meget ligesom dig, så det er en god idé at finde ud af, hvad du bliver ked af, når andre driller dig. Det kan fx være, at du bliver ked af det, når folk siger, at du er dum og grim. Det ved jeg, hvad jeg gør. Det næste, du skal gøre, er, at du skal øve dig. Har du for eksempel en lillebror eller en lillesøster, så er det rigtig perfekt. For de har nemlig nemt ved at tude, og det er jo det, vi gerne vil have, når vi mobber. Du adopterer. Når du kan få din lillebror eller lillesøster til at græde på daglig basis, så er du ved at være klar til skolegården. Det er vigtigt i skolen, når du skal finde en at mobbe, så skal det være en, der ikke har særlig mange venner. De befinder sig ofte i hjørnerne på legepladsen eller sidder alene i klassen og spiser deres madpakke. Nu skal du huske, at du ikke skal være sød mod dem. Du skal jo ikke være bedre med dem, for det er jo ikke mobning. Så skal du finde på grimme ting, du kan sige til den, du ønsker at mobbe. Du kan for eksempel starte med at sige, at de er grimme. Ej, hvor er du grim. Nu skal du virkelig holde øje. For første regel, når man mobber, er, at det skal virke. Du skal lægge mærke til, om personen bliver ked af det. Hvis personen er ligeglad, skal du finde på noget andet at mobbe dem med. Ej, hvor er du grim. Fy for satan, hvor er du grim. Og hvor ser du dum ud. Nu skal du bare fortsætte med at drille med det, du har fundet ud af virker. Før du bliver en rigtig mobber, skal du fortsætte med at drille dem i måske op til en måned, før du kan kalde dig en rigtig mobber. Bivirkningerne ved at mobbe kan være søvnbesvær, ingen rigtige venner, angst for selv at blive mobbet og impotens. I næste uge skal vi lære at mobbe på sociale medier. Bamsefar er ude, og jeg ønsker dig rigtig god mobning. Yeah. Hvor er du grim. Fy for satan. Nej, hvor er du grim. Ej, hvor er du dum at se på. Fy for satan. Hvor er du grim. Tak, Bamsefar.